Hvad har I glædet jer allermest til i dag? Bare hele stemningen. Hele stemningen, ja. Tror I på den sejr senere? Ja, rigtig meget. Helt sikkert. Skal lige her til sidst høre jer, hvem er jeres yndlingsspillere? Det kan være både fra Danmark og fra det internationale håndbold. Det er Mikkel Hansen. Ja, det tror jeg rigtigt. Ja, Landin. Landin. Han er bare skide god. Jamen, han kan alting. Han kan alt med en bold, ja. Og hvad med jer herhenne? Det er fordi, han er den bedste. Ja, enig.